Hvad glæder jeg mig mest til ved at skulle spille Tarzan? Det er eddermame et godt spørgsmål. Jeg har jo knoklet med det et halvt år, inden vi overhovedet starter prøver. Jeg glæder mig bare til at få det hele sat på benene. Det er jo sådan en prøveting. Jeg glæder mig til, at der står en færdig forestilling, så man kan få lov at banke alt dag, som man har øvet sig på og øvet sig på og øvet sig på. Og så glæder mig til at prøve det med publikum. Det sidste, jeg lavede på Fredericia Theater, det var at koreografere Seebach. Der sad jeg i publikum på premiereaften, og det havde jeg det rigtig stramt over. Det er svært at forklare. Det var bare vildt mærkeligt ikke at være med i noget, man havde lavet i 8 uger. Men det bliver så fedt at være med den her gang. Jeg hedder Kim Ace Nielsen, og jeg skal spille Tarzan.